Hej alle, i dag vi skal gå en tur i Langdal Plantage, Tranum, Forsdal, Venterode. Okay, jeg gik 3 minutter eller 4, og så har jeg kommet til skovstien. Her er skovsti, men det er ikke det Tranum, Forsdal, Venterode. Det er bare en skovsti. Så først skal jeg finde min vej til Tranum skovlegeplads, og der skal vi starte Tranum, Forsdal, Venterode. Så vi ses på skovlegeplads. Okay, nu har vi kommet til parkeringsplads ved skovlegeplads, og her starter Tranum, Forsdal, Venterode. Det der blå rute er 11 kilometer. Så det siger, hvordan man skal gå. Ruten starter her. Så først skal vi den her vej over bakkerne ved Forsdalen og tilbage. Det her er Tranum, Forsdal, Venterode. Jeg elsker det her rute. Det er en meget sejt og sjov tur. Det er 11 kilometer, og for mig tager det omkring 2 timer og 15 minutter at gå. Ja, hver gang jeg kommer til Danmark på sommerferie, går jeg altid den her tur her. Så vi starter nu. Så starter Tranum, Forsdal, Venterode. Det er den her sti. Når vi kommer til nogle smukke steder, så tænder jeg kamera. Jeg tror det første jeg viser er Bavnehøj. Det er 2,3 kilometer væk. Til Forsdalen er det 5 kilometer væk, og til Tranum er det 11 kilometer. Okay. Nu er vi kommet til Bavnehøj. Velkommen til Bavnehøj. Så her er kortet. Det siger hvor høj op vi er. Vi er omkring. Det siger at vi er 83,4 meter over havet. Men for Danmark det er meget. Men for andre lande det er ikke så meget. Så jeg vil vise jer toppen af Bavnehøj. Der er en udsigt heroppe. Men der er faktisk mange udsigter i Langdal Plantage. Så vi kommer op. Det ved jeg ikke hvordan vi gør det. Men jeg tror vi gør det her. Når vi kommer op så tænder jeg kamera. Jeg er kommet til toppen af Bavnehøj. Det er meget smukt heroppe. Her er en udsigt. 83,4 meter over havet. Vi ligger i centrum af Langdal Plantage. Nu skal vi videre. Og her kommer til bakkerne. Her kan du se, er bakkerne bagved mig. Sådan her. Og jeg skal den her vej, og der bliver meget højt græs, og jeg håber jeg får ingen flåter på. Fordi jeg vil ikke have flåter på min sidste dag i Jylland. Okay, så skal vi gå videre, og vi ses på Lærup Kirke. Okay, nu er vi næsten ved Lærup Kirke. Men jeg har fundet en shelter her nu. Når man kommer på det her Tranum, Forsdal, Venterode, kommer man tæt på 2 shelter. Det her er en af shelter, og den anden shelter er tæt på legeplads. Her er shelteren, kan du se. Man kan sove der, men vi skal den her vej. Okay, nu har vi kommet til parkeringsplads ved Lærup Kirke. Her er Lærup Kirke.
Vi er kommet ud i skoven, men vi skal gå den der vej, og så kan du se der, hvor bilen er, det der hvide bil, og kan du se det der kort. Så skal vi den der vej, og så skal vi til Fosdalen. Men når vi kommer derind, jeg viser jer, hvor smukt det er derind, fordi der er en bro af det her, og så kan man gå på broen, og så er det ligesom en jungle. Så vi er tæt på Fosdalen nu, jeg tror 10 minutter mere eller 15 minutter mere. Men I kan se, at jeg går på der er mange bro her i skoven, i den her skov. Jeg tror, det er en stykke af Fosdal Plantage. Og det er ligesom en jungle. Der er mennesker, der går der. Og man kan falde hernede, hvis man passer ikke på. Man kan brække et ben. Og jeg vil ikke have, at min telefon falder ned. Okay. Så skal vi videre. Jeg tror, at vi skal ses ved Fosdalen. Okay, nu har vi endelig kommet til Fosdalen. Vi har gået 5,5 kilometer. Vi skal gå 5,5 kilometer mere. Tranum 5,5. Det her er Fosdalen. Og der er en rigtig dejlig udsigt. Så vi skal gå derned. Sikkert. Okay. Man kan se langt væk, men ikke så langt væk som normalt, fordi der er skyerne dernede, og man kan ikke se havet, men havet er dernede. Uheldigvis, vi kan ikke se havet, men vi er inde i hegnet, så der kan være køer her. Jeg kan huske, et par dage siden gik jeg på her, dernede, det var ned og tilbage, og så var der mange køer, og de lavede mig ikke ind, og de stod bare, og jeg kunne ikke komme, fordi de var på stien, og jeg var bange. Jeg ventede et par minutter, og så løb jeg gennem køerne, fordi de kan være farlige nogle gange. Okay, næste jeg viser jer er bakkerne fra den anden side. Vi var der, hvor der var langt græs, men her var det ikke så langt græs. Går vi gennem bakkerne fra den anden side. Vi skal snart ind tilbage i Langdal Plantage. Fra den anden side. Jeg tror, vi har 4 eller 3 kilometer mere til skovlegepladsen. Det næste jeg viser jer er udsigt. Den er en udsigt i Langdal Plantage. Og jeg viser jer shelterplads. Da. Vi har kommet til en anden udsigt. Her er vi. Der er en stol, hvor vi kan sidde og nyde udsigten. Det er rigtig smukt. Vi er omkring 70 meter over havet. Der er lyng her. Der kan være hugorm, jeg tror. Hugorm, de kan lide sådan lyng. Okay. Nu kommer der shelteren. Endelig har vi kommet til shelter. Jeg har en dårlig nyhed. Da jeg var dernede, og jeg så nogle blåbær efter udsigten, så ville jeg tage nogle blåbær, og så tog jeg og spiste nogle, og så fik jeg en flåt på min hånd. Det er den første gang, jeg så en flåt. Jeg tog den med min finger, dræbte den og kastede den væk. Jeg håber, at jeg har ikke... Det er godt, at jeg så flåten før, fordi den kunne bide mig, og så skulle det være et problem. Men ja, jeg tror, at
Jeg har ingen flåde mere. Men når jeg kommer hjem, skal jeg kigges for flåde. Hvis jeg så ikke det der flåde, så jeg tror, jeg skulle være bidt. Men her er shelter. Kan du se, man kan sove her. Ja. Jeg har gået 10,3 kilometer der, 0,7 kilometer til skovlegepladsen. Men jeg tror, jeg slutter video her. Jeg håber, at I kunne lide mine video. Jeg tror, at I skal komme her i skoven for at gå en tur. Bare, jeg har lært én ting. Man skal ikke gå ud af stien, fordi man kan få en flåd. Tak for I har set min video. Vi ses. Subscribe og like.